Kør bare. Okay. Det er sådan basically timingsmæssigt færdigt. Okay. Så sådan er sangen. Okay. I lytter nu til Humanioras Bad Boys. Velkommen til det humanistiske fakultet. Det her vi læser de samfundsmæssige ting der er sket. Her får du alt fra film til tv-reklamer. Uddannelsen der lover der er masser af damer. Måske du prøver at være den nye Tarantino. Tryk med kortskud i klip som var du Al Pacino. Problemer med elektronik, gå ind til Benzer. Han hjælper dig med alverdens kameradæmser. Medievidenskab er vi klar. Vi ruller op til den fedeste studiestart. Lad os tage ud og Europa være en bar. Så grib nu de muligheder I har. Medievidenskab nu vi på. Tag lidt bane i stedet for at gå. SU-klip, du er noget du skal nå. Om du er fra Aarhus eller KBH Eller Slagelse. Timerne er få, men der er masser af læsestop. Mig og Vitch har på mig, så husk at læse det hele op. Mediejura, det er hårdt, så find fodfæstet. Det her du lærer masser om, hvad du kan slippe afsted med. Fyld dit hoved med begreber, for tuterne hjælper dig med dine eksamener. Medieteori presser hårdt, så få styr på dine studievaner. Men husk, ingen elsker en stræber. Medievidenskab er vi klar. Vi ruller op til den fedeste studiestart. Lad os tage ud og Europa være en bar. Så grib nu de muligheder I har. Medievidenskab nu vi på. Tag lidt bane i stedet for at gå. SU-klip, du er noget du skal nå. Om du er fra Aarhus eller KBH. Vi tager i by med crewet, der er rift om bud. Odense er sted til at nyde nu. Vi ses på bodegaen til Bamse tirsdag. Her mødes de studerende efter dagens sidste fag. Fredagsbarn foregår nedenunder. Så samle dit hold, når undervisningen runder. Hvis du ikke drikker, er det okay, min ven. Drik en sodavand og hjælp os andre med at finde hjem igen. Medievidenskab er vi klar. Vi ruller op til den fedeste studiestart. Lad os tage ud og Europa være en bar. Så grib nu de muligheder I har. 21 kom på SU. Nu er du en del af det helt store crew. Vi er fremtiden, vi er nu. Journalistik, de er bagud. I er bagud. Lad mig høre sige SDU. Sig SDU. Sig dagpenge. Sig jobcenter. Du er ikke bedre, hvis du læser journalistik. Så stil dig ret, hold din kæft og lær vores retorik. Humanioras Bad Boys tager over. Vi sætter ild til lortet, så det hele det koger. Ej, det var sat til. Ej, det kan det ikke. Nej, du kommer til at lugte.